bare lige sørge for, at den kører. Gør den? Ja, så du er faktisk allerede på, men ja, så lægger vi dem ud som sådan nogle små bidder her. Okay. Men du er på. Du er på Facebook, eller hvad? Ja, på Facebook. Jeg vil gerne have dig til at tage den lidt tæt på din mund, den her, hvis det er okay med dig. Ja. Og så lidt tættere på. Yes. Sådan. Nej, det gør jeg ikke. Spændt. Så jeg sidder bare lige her. Har du lige været på? Ja, jeg har lige været op og fortælle. Du må gerne gentage, hvad jeg spørger, så vi andre kan høre det. Hvad har du lige fortalt om? Jamen, jeg har lige været op og fortælle omkring min egen rejse i forhold til at opstarte virksomhed. Både Unfone og før Unfone, og så mit nye spændende projekt Mofibo. Spotify for e-bøger har jeg også været op og fortælle om. Ja, du må gerne tage lidt til dig. Ja. Jamen altså for mig, jeg håber selvfølgelig, at jeg kan give en eller anden form for inspiration til folk, at fortælle dem om, hvad jeg har gjort erfaringer, både hvad jeg har lavet fejl, dem har jeg lavet rigtig mange af, så har jeg også været heldig på nogle områder, men ligesom prøve at dele ud af de ting, som jeg ligesom har lært undervejs, de værdier, som jeg har lært i forhold til, hvad der skal til for at komme i mål med opstart af en virksomhed, og hvad det er for en rejse, man i virkeligheden begiver sig ud i. At det er ikke et 8-16 job, det er et 7-24 job, 7 dage om ugen, og så ligesom prøve at give et realistisk indblik i, at det ikke bare er en dans på roser, men det faktisk også er, der er meget slid og hårdt arbejde hele vejen. Så hvad er det, du har, altså udover held og ihærdighed, jeg ved ikke, om man kan høre, hvad jeg spørger, om du gerne vil gentage noget af det. Hvad er det så, du kan, som gør, at du har noget succes? Jamen, hvad der skal til for succes, hvad jeg har, for at udover masse held, altså jeg har jo været heldig en gang, jeg var også, før jeg startede Unfone, der tabte jeg en masse penge, eller mine forældre tabte en masse penge på en butik i Birkerød. Jeg har fejlet med Agnes Cupcakes, som jeg var inde og overtage for et års tid siden. Så selvfølgelig, der er masse held involveret, men det, jeg tror, der gør forskel, det er, at du har en eller anden form for ukuelighed og viljen til bare at blive ved og ved og ved og ved. Og så tror jeg, det vigtigste er, det er faktisk at ligesom erkende, at du nok ikke rammer rigtig første gang, og i tide rette din forretning ind og rette dine idéer til at tilpasse og forandre. Hele den del tror jeg er ekstremt vigtigt, at du formår, at du ikke kører dig selv blind i dit projekt, men at du ligesom formår hele tiden at ændre og tilpasse. Det tror jeg simpelthen er primær opskrift til succes. Hvad det er, der gør det, om det, og det lyder let, ja, det er jo altid meget gavmildt, når det er klastet op på en PowerPoint-slide, og så sige, det er bare det her, der skal til. Jeg tror, at altså, jeg har prøvet mange ting. Jeg er ung, jeg er 27 år gammel, men altså, jeg startede min første virksomhed, da jeg var 13 eller sådan noget. Og en meget ung alder i gymnasiet, der tabte jeg en masse penge, og kom nok igennem en periode, som andre på min alder ikke har gjort, og det har nok gjort, at jeg har lært rigtig, rigtig meget af det. Jeg har prøvet mange forskellige ting af i en meget ung alder, hvor folk normalt ville være under uddannelse og nok har brugt mere tid på at drikke øl med vennerne. Så jeg tror, det er hårdt arbejde at fejle, og så selvfølgelig tage det med i bagagen og lære af det. Det er meget gavmildt at bare smide en opskrift på succes op på en PowerPoint. Men realiteterne er altså, at det er hårdt arbejde hele vejen igennem. Det er meget sjældent, der er en, der bare får en god idé, bang, så er man i mål og er blevet en succes. Det tror jeg ikke, man skal. Det er ikke den strategi, man skal lægge til mål, når man går i gang. Hvis du så skal give et godt råd til iværksættere i dag, i forhold til den tid, vi er i, ja. Mit godt råd til iværksættere i forhold til den tid, vi er i, altså, jeg tror, at man skal lade være med at gøre dig forhåbning om, du får penge fra bankerne i hvert fald. Det er umuligt, selv jeg kan ikke engang få kaskredit til mine virksomheder. Så jeg tror, du skal være lidt kreativ, du skal være innovativ. Selvfølgelig, altså byg digitalt ind i dine idéer fra starten. Jeg ved godt, der er mange af de idéer, der kommer, de marker, man går ind på, eller de nye virksomheder, der bliver startet, som bygger på en digital platform. Men også prøve måske at bygge det ind i, om det, man starter en butik, en fysisk butik, om du sælger en fysisk vare, så for at have det sociale med Facebook, og så for at have det digitale tænkt hele vejen rundt, selvom det er en fysisk vare, så tror jeg, man vinder rigtig meget på at have det digitale med, fordi det kan de etablerede spillere altså ikke, inden for deres, altså de virksomheder, der eksisterer i dag, der eksisterer de sidste 10 år, og sælger de samme produkter, som du måske går ind og vil konkurrere lidt med.
de har bare ikke den her digitale snille, som rigtig mange mennesker i den aldersgruppe, som starter nye virksomheder, de har bare et helt andet fundament og en anden forudsætning inden for det her felt. Ja, lige præcis. Hvorfor jeg selv er selvstændig? Det er nok, fordi jeg ikke kan lade være, hvis det er det korte svar. Altså, jeg synes, det er hammerende sjovt at tage noget fra ingenting. Altså få en idé, og så sidde og begynde at lave en PowerPoint, og prøve at lave en forretningsplan, og finde et navn, og så lige pludselig så er der logo, og så er der produkt, og så er der lige pludselig nogle kunder, der sidder og... Det er altså Mofibo nu, lige pludselig 4.000 kunder, vi kan se, der sidder og læser bøger hver eneste dag. Det er jo en kæmpe gave, altså det er jo sindssygt fedt at tage noget fra ingenting, til lige pludselig så er der produkt, og der er nogle kunder. Det er helt klart. Det er derfor, tror jeg. Ja, og så lige, jeg kan godt se, hvad du hedder, men du kan godt lige præsentere dig med et fagfelt her. Ja, jamen jeg hedder Morten Strunge, og er 27 år gammel, stifter af Unfone, og senest stifter af Spotify for e-bøger, Mofibo, selskabet.